Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Igor Stokanal. Her har vi S-toget. 9. C. S-tog 9. C. Og så har vi et andet S-tog her. 9. A. S-tog 9. A. Mit navn var Igor Stokanal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Østerport station, år 2022. På gensyn i næste video.